Nu er der en time og et kvarter til forestillingen starter. Nu har skuespilleren en fælles opvarmning og en sidste pep talk inde på scenen, hvor de ryster sig klar for de sidste nerver pillet af og glæder sig sammen som den enhed, som skal udgøre skrammerens datterholdet. Og så skal de jo have makeup og på, de skal have microphones på, og vi har en samling her, 25 minutter i 7, hvor jeg gennemgår de sidste kommentarer og giver de sidste vink, inden de gør sig klar til at spille. Hej. Hej. Jeg elsker blå. Er der navn på også? Ja. Det er det, der lidt af... det er også et cirkus, det her. Kære Jens. Den der er god. Og så skal jeg få den her. Og den her også, den er lige. I dag er en meget speciel dag. Og jeg tror egentlig, at man de her dage, premieredagen, husker man sådan tilbage igennem sit liv. Det er i aften, vi har premiere. Og vi har prøvet på det her i nogle måneder. Mange, mange dage. Snakket rigtig, rigtig meget om hver eneste detalje. Prøvet alting igennem mange gange. Og nu er vi færdige. Altså på den måde, at vi jo sagtens kunne arbejde videre flere måneder, hvis det skulle være. Men nu er datoen kommet, hvor nu skal vi altså dele det med publikum. Så det er en helt særlig dag. Det er kulminationen af ikke kun 6-8 ugers arbejde med skuespillerne, men det er også kulminationen af et arbejde, som jeg startede for over et år siden, da vi besluttede at lave opfølgeren til Skrammernes Datter 1, og vi skulle finde ud af at lave 3 bøger om til en, som så har gået på siden sidst efterår. Så det er rigtig mange ting, der skal spænde op og gå i samme retning i dag. Rigtig god ind. Hvad har du tegnet på din egen? Jeg har ikke lavet nogen til mig selv. Jeg er den eneste, som så ikke har nogen. Hvad med dem her? De her. Hvorfor har mine to forskellige øjne? Er det vandflasker? Det er vandflasker. Sådan så folk ikke dør. Ej, var du god? Ej, var det godt. Hej, det bliver pivsvindet. Ej, jeg elsker dig. Tak. Det bliver pivsvindet. Det har været sådan lidt usædvanligt, det her forløb. Det tror jeg også, du vil give mig ret i, at vi har haft, altså det der med, at vi har haft 9 forpremiere. Ja. Så vi har faktisk spillet den her forestilling 9 gange for publikum. Det plejer man ikke. Det er nok lidt nervøs, men jeg tror, det glæder os allermest, fordi når vi spiller så mange gange og testet det for et publikum, så jeg tror, at de værste nerver er forhåbentligvis visket væk. Og selvom det sidder både tv og anmeldere og hele den kulørte presse sidder klar, og salen er fuld af fine kjoler, der vil blive taget billeder af til Se og Hør, så må ikke, de er klar alligevel. Vi har en god forestilling. Det er ret. Tror du ikke, Emilie? Jeg tror, den er rigtig god. Ja. Jeg elsker premiere. Jeg bliver bare så satans nervøs. Og så fordi så prøver jeg altid at arrangere alt muligt, så har jeg lyst til at, så skal folk have alt muligt. Og gør det altid sidste øjeblik, så jeg kommer altid til at stresse mig. Jeg kunne sgu mærke indtil, sådan første halvdel af dagen var der ikke noget, men sådan der, da det blev eftermiddag, og jeg vidste nu nærmere det, så det er så cyklet op ud, så kunne jeg sgu godt mærke, det kom. Så jeg tror, om vi havde haft 50 forpremiere, havde det været det samme. Premiere er premiere. Ja. Ja. Der er samling om 3 minutter. Skal jeg så... Skal jeg måske lige have en mikrofon? Nå. Jamen, det skal man også have til premieren. Så skal man også have. Jeg kan godt tale det op til den gamle, gavlede skole, der er. Kom sidst. Tak. Og det, som er rigtig spændende, det er om, hvordan folk klapper til sidst. Klapper de sådan begejstret og glade, eller er det sådan lidt... Det er vi meget spændende på. Og så bukker de 2 gange, og så rækker jeg en hånd ud til os, og så kommer alle os kunstneriske, der har noget med det at gøre, fordi det var nemt. Nu vi kommer op, og så leder jeg os i et buk. Og så rækker vi en hånd ud, og så kommer Lene ned. Zulu applaus. Hej.
er umådelig stolt og glad for det arbejde, der har blevet lavet til at starte med manuskriptet, med manuskriptforfatterne, med Lene Kopperbøl stærkt, medvirkende på sidelinjen, helt frem til sidste slut, med skuespillernes intense prøver og ihærdige iver efter at få det bedste ud af alle roller og alle scener og alle sange som muligt. Orkestret, som jo stråler i nye, flotte sange og alt muligt. Og jeg sidder bare med en klump i maven, en forventning om, at i dag skal det hele forløses og alle være på sit allerbedste på samme tid. Det er det, man drømmer om som instruktør, og så må vi se, hvad der sker her. Der er i dag, det hele skal klappe og være færdig. Og det er det nok også. Det, jeg synes, at vi har leveret i dag. Jeg synes, det var fedt. Jeg synes faktisk, det var rigtig fint. Så jeg er en glad dreng. De var jo højlytte og glade, men jeg synes også, de var lyttende. De stod op, og de klappede længe, og vi var glade. Og vi er simpelthen så glade og lettet over, at nu er premieren overstået, og nu kan vi bare glæde os til at spille den her forestilling. Det har været helt vildt fedt. Det er et rigtig godt stykke, og rigtig mange fede detaljer. Jeg synes, det var fantastisk. Virkelig, virkelig underholdende. Rigtig god, godt musik og spændende, synes jeg. Jeg synes, det var meget godt. Også en god detalje, fordi det der æsel, at det ikke var helt... man kunne godt se, hvordan det var lavet. Det var også lidt sjovt at se. Det sang bare super godt, og hele handlingen var bare godt sammenhængende. Det kørte godt fra scene til scene. Ja, de var ret gode til at skifte overgangsmæssigt, og synes også, det var meget kreativt tænkt alt det med dyrene og rekvisitter. Altså det der med hesten og sådan noget, det var godt at få det på. Spillede super godt. Altså for det første er nogle virkelig dygtige sangere, synes jeg. Og så er der nogle helt vildt flotte kostymer, især dyrekostymerne. Og så var der også rigtig meget fed fotografi. Jeg er helt Elling. Jeg synes også, det var enormt fedt, at der var det der sådan lidt middelalderagtige band indover, ikke? Og de havde fået rigtigt, altså der var en, der havde en lutte eller et eller andet, og det var enormt. Det synes jeg var ret fedt. Jeg kunne godt tænke mig at vide noget om, hvor de har fået instrumenterne fra. Jeg har haft en fantastisk aften. Det er simpelthen... der er så meget magi i den forestilling. Og jeg er så glad og lykkelig over den måde, det har løftet sig på. Og jeg synes simpelthen, de spiller røven ud af bukserne, bogstaveligt talt, og sjælen ud af kroppen.